Vamos a estar. Vamos a estar. Det, så kører den uden motoren til. Den skal lige afgøre, om der er gas. Okay. Nu kommer den. Det var der. Gas, ja. Det er det højeste. Når den første er i gang, så siger den ikke mig. Nej. Der skal være en kant. Og du kan jo se den går. Der har vi lidt større modeller. Alt kan lade sig gøre.